fedeste. Jeg kunne ikke drømme om at være inde på slagten. Det er det, jeg er født til at være. Det er dejligt at arbejde med friske varer, hvor kvaliteten skal være 100% i orden, og man skal være over det mange gange i løbet af en dag. Ved at arbejde i Føtex Foods svineafdeling er jo, at det faktisk er min hobby, jeg har gjort til mit arbejde. En form for en drøm, der er gået i opfyldelse. Jeg vil slagtemester, fordi jeg virkelig brænder for faget, og jeg godt kan lide at være i slagterfag. Men det startede faktisk helt tilbage, da jeg startede som opvaskedreng. Det er små 20 år siden snart. Når jeg står med kød, så bliver jeg rigtig glad, fordi man kan mærke på det, at det er super kvalitet. At vi har det bedste i hænderne hver gang. For mig som slagter, så vil det mest ultimative at sætte tænderne i, hvis man kan sige det sådan. Det vil jo nok være en god ribeye, eller en god entrecote faktisk. Du har fedtet i kødet, du har en pæn fedtmarmorering i kødet og på kødet, der gør, at smagen er helt anderledes, end hvad den ville være i meget andet oksekød. Det er friske varer, du står med, så det skal se pænt ud hele dagen og være helt i orden. Det, jeg rigtig godt kan lide ved frugt og grønt, det er så meget sæsonbetonet rundt om på året, hvor om sommeren har vi meget med danske ærter og broccoli og blomkål. Vi har især valgt at gøre meget ud af de lokale afledte varer, og der har vi blandt andet økologiske kartofler. Så har vi lidt rabarber. I Føtex Food har vi noget, der hedder torvegrønt, nogle gulerødder. Marken bliver dækket til med halm, så de kan være frisk opgravet hele året. Det, der glæder mig rigtig meget, er, at vi har friheden til, at hvis en kunde er i tvivl om, hvordan en bestemt frugt skal skæres ud, eller hvordan den ser ud indeni, at vi så kan skære den op og vise dem, hvordan man gør, og hvordan man eventuelt tilbereder den. Jeg vil gerne fremhæve det her Pink Lady æble, som er et særligt sprødt og frisk æble med et lille strejf af jordbær. Det er jo min hobby, jeg har levet ud i livet, oplevet, hvad skal man sige, vinkøber i en Føtex Food. Og med det her store udvalg, vi har, er det jo en dejlig oplevelse at komme på arbejde hver dag. Interessen for vin blev meget forstærket ved, at jeg var i Frankrig og i Bourgogne i 3 år i træk og plukke vin ved en lokal vinbonde dernede. En af mine favoritter, og der er mange, men en jeg har tabt mit hjerte til, det er den her Grand Barossa fra Australien, som er en dejlig, dejlig vin. En kraftig vin, som passer til god krydret lammekølle. I Føtex Food har vi vores hvidvine, vores rosé og champagne på køl. Hvis konen ringer til manden og siger, at vi får gæster om en time, vi kører ned i Føtex Food og tager en flaske kold hvidvin